Så er der pomfritter. Så er der varme pomfritter. Det er jo ikke dårligt. Lad os spise dem. Så begynder der at være pakket ned sådan lidt. Så siger der begynder at være pakket sådan ned. Men jeg står ikke og skal ud af døren næste uge. Det gør jeg lige pludselig skal jeg flytte. Det kan også godt være, at jeg selv flytter til Søborg eller Gentofte eller sådan. Men jeg har ikke penge til at flytte endnu, det kunne jeg få løbet af nogle måneder til sommer, hvis jeg får 3.000 om måneden YouTube-penge. 2-3.000, og så har jeg 2-3.000 min egen. Så jeg gider ikke. Lige nu gider jeg ikke rigtig noget. Så pas vær. Bare flytter op helt i sådan et værelses helt i højhuset. Men det skal ikke være tæt på børnehave og skole. Det skal være så en af de blok nummer 1 eller 2. Der er 3 højhus på vej. Den ene ligger tæt på sådan en børnehave, hvor der er meget larm. Børn derovre skriger sig, og folk på skole og sådan. Forældre, der så henter deres børn, kommer 100 mennesker om dagen, afleverer deres børn og henter børn. Der er også gode, der er også nogle store gode. Et værelse ser 45 kvadratmeter. Der kan også få sådan en på en eller anden måde på tidspunkt. Jeg tror, de har problemer med deres budget. Eller der har været inflation eller en måde. Der har været inflation. Og så også priser på byggematerialer stedet meget så de sidste 2 år. Jeg har et budget. Det skal være på 500 millioner, stiger 20%, så det er jo 100 millioner ekstra. Så kan man ikke bare sådan lige ignorere, det er jo nødt til, det er jo helt andet regnskab jo. Så nu skal jeg bruge 100 millioner mere, eller 160 millioner. Så. Jeg har ikke hørt noget over. Men den der renovering, der kommer nok noget til foråret, får man nok. Det er sådan en sædel ud. Så der ikke været noget i halvår.
nærmest været stigning på forskellige byggematerialer. Så må vi huske at købe. Købe pomfritter. Koster 20 kroner så. Koster 10 kroner at lave det her. Plus en masse strøm selvfølgelig. Og ovnen har stået kørt 40 minutter. Jeg ved ikke, det kunne godt koste 20 kroner i strøm måske. Jeg bruger flere tusind watt sådan en. Men min førtidspension kommer på onsdag. Kan du tage et lille der? Så det er vigtigt, vigtigt at få betalt de næste mange måneder. Så betyder ikke så meget, hvis min kassekredit ikke falder så meget, men i hvert fald når månederne går. Jeg betaler på den der, den der shopkredit, betaler jeg på hver måned. Og rest frivilligt forlig også, og sådan en anden kassekredit også. Selvom jeg tømmer den der kassekredit, jamen så falder det andet. Ja, så er der fire ting. Både den der bliver betalt med på dagen, frivilligt forlig og mobiltelefon. Og restskat bliver også betalt. Selvom det kun er faldet 60 kroner. Så er der en masse andet, der er blevet betalt, ja. Men jeg bliver også nødt til at spare nogle penge op, fordi det er måske krig i Europa her om 2-3 år mellem Rusland og NATO. Rusland er ved at forberede sig til krig. NATO er også ved at forberede sig til krig. Flere hundrede tusind soldater i Østeuropa nu. USA og NATO er ved at forberede sig på en krig med Rusland.
de har 300-400.000 soldater stående her klar. Også Finland og NATO. Sverige kommer med i NATO også. Så du kan også se, altså Rusland er jo kæmpe land, jo. Så det der Europa der. Der er selvfølgelig mange, det er stort område, men altså Rusland er jo så 4 gange større. Og altså også Kina. Kina også, som støtter Rusland og Indien. Så. For Danmark har slet ikke noget missilforsvar. Hvis der kommer missiler mod København, de har ikke sådan nogle missiler, der kan skyde andre missiler nu.